Start recording. Start recorder vi lige nu, sagde. Den starter, piger. Nu er færdig. Jeg er færdig. Og der er ikke engang gået en halv time med ventetiden. One step closer to Valhalla. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg kan rigtig lide det spejl, der jeg kan se, at jeg er fed. Så Thomas står her med sin Roots-trøje på. Nu skal vi passe på, at vi ikke skal ud og gå. Det hun siger. One step closer to Valhalla. We are what we yes, we rule around the land. Yeah, yeah. Keep our heads up high, pushing on like a chugging train. Og skyde vores USA-rejse sådan en gang. Så kan du mærke jeres energi, og jeg har bare kunnet mærke det siden mandag morgen, at jeg er sådan helt sidrende. Bare afsted. Ain't enough days in the week for us to kiss. We are explorers, we're seeking higher place. Pulling out the reins when we find our home again. So swinging, so swinging. Yes, vi har ramt bussen, og vi er på vej til Billund, og det bliver bare rigtig varmt. Vi er alle sammen ved at gå helt under, men altså... Tak. Okay, så det er bare stille og roligt tur til Billund, og så skal vi egentlig bare sove, tror jeg, sådan de fleste gør. Så vi laver en fuld dobbeltdøgner, som Jimmys plan er. Men ja, det bliver crazy godt, håber vi på. Ellers så får vi ikke noget søvn, men altså... Yes, så vi er ankommet til Billund Lufthavn, og ja, vi har egentlig god tid. Vi har 3 timer, før vi skal afsted med flyet, så vi skal bare tjekke ind, og så har vi bare god tid til at hygge og snakke og spise noget mad og sådan noget. Jeg har aldrig fløjet før. Første gang jeg er i en lufthavn. Det er lidt spændende. Jeg har valgt at gå hjemløs, lægge mig her om en væg. Life is sure good, huh? Jeg elsker, at han spørger mig sådan, hvor hjemløs kan man være? Så siger jeg, det er op til dig. Hvor hjemløs har du lyst til at være? Så vi har ramt gaten. Vi er så lige blevet released fra vores gate igen, fordi vi har et kvarter til at gå rundt og se, hvad der er. Hvad har du tænkt dig at tage? Det ved jeg ikke. Nej. Vi skal derhen, hvor der er noget kaffe. Ja, jamen jeg så, der var bare sådan, der var noget heroppe, sådan, det var ovenpå. Sådan. Okay. Ja, vi må se, hvad vi kan få ud af det. Er det godt at høre? Hvad? Er det godt? Det er så lækkert. Flat white. Skål. Hvad sagde du? Er du klar? Jeg er mega klar. Prøv at svare Sigel. Hvad er status? Altså jeg kan mærke, at hjertet banker lidt ekstra lige nu. Ja. Det er lidt smule noget i. Men vi skal nok klare det hele. Ja, for dig, Marker. Tak, man. Det skal nok gå.
Vous shall please departing, please take your seats last element just so seated. Therefore, the safety purpose is sure is applied. Så nu er vi oppe, så nu føler jeg, nu er det overstået. Det værste næsten. Nu skal vi så bare lige derhen. Så det er dejligt at være oppe i luften nu. Ja. Det er en god pilot, vi har i dag. Ja, det kan man. Det er en god dag. Jeg ved ikke, hvad jeg Så lander vi lige om lidt i San Francisco Airport. Det går nok lidt tid, før vi kommer videre, fordi vi skal hente bagage, og vi skal have hentet de biler, vi har lånt, og alt det der, og igennem security check og sådan noget. Men det skal nok blive godt, og så skal vi ud og have noget og spise bagefter. Jeg tror, tanken bliver. Så det bliver rigtig godt. Jeg er klar til at komme på hotellet. Godt set, Sorry guys. It's already filled. Ja, tak. Kommunikationsbussen drejer rundt. Ja, tak. Rundt. Hjulene på bussen drejer rundt. Gennem hele San Francisco. Okay, ja tak. Ja tak. Ja. Og Anne som chauffør. Jesper er med som sidekick her. Ja. Tommy er deromme. Ja. Som Når det er sådan her, det fungerer. som So what's happening? So right now we're going out to get some food. Oh yes, And det bliver godt. because we're very hungry, we have flight all the day. Yeah. Yes. This food we got. Jamen, vi har bestilt pepperoni pizza. Det var sådan en small en. Jeg glæder mig til at se, hvor stor den er. Hvis den er lige så stor som den her tallerken der, så ved jeg ikke, om jeg ligefrem skal være imponeret. Men ja, og så købte jeg den her. Jeg har sådan det her, jeg skal tage, men jeg har Det er 2 liter, men den ser sådan lidt goofy ud. Jeg ved ikke. Hvad er det bestilt?
Og så, ja, så nu sidder jeg bare og venter. Så vil jeg også Lars være ude. US&A, så det betyder, at når vi spiser maden, og vi så er utilfredse, så kan vi sende den tilbage til kokken og sige, at det kunne vi ikke lide, og så får vi bare vores penge tilbage. Jeg ved godt, at der er her. Ja, er det ikke sådan noget med, at når man er i USA, så er det sådan, det at give en tip, er det ikke en ting? Jo, det er faktisk rigtigt. Ja, burde vi tip. Det har jeg ikke lyst til. Jeg har ikke lyst til at tippe, når jeg har givet 100 kroner for den her. Jeg har givet 100 kroner for det her. 100 kroner for det her. Vi skal over en kæmpe bro.